Sådan her så det ud for 6 uger siden. En gigantisk overraskelse var en realitet. FC Helsingør var blevet et Superliga-mandskab. Den første uge, der var det sådan, at man stod op om morgenen, der skulle man skulle knibe sig i armene, for ligesom er man Superliga-hold? Fordi det har været så uvirkeligt, og for 3 år siden var vi i anden division. Så er der fotoshoot for kl. 3 onsdag. Husk frisøren, ikke? Inden. Jeg tror ikke, at folk er helt klar over nu, hvad det er, vi skal ind og møde. Og så skal vi lige finde ud af, om vi tager til Hobro dagen før. Ja, altså, man kan risikere, at vores direktør har været på Bali og har kongehumør og dejlig brun og sådan noget. Og får en åbenbaring, siger det, hvad han skulle gerne betale. En helt ny hverdag skal til at begynde, men de ydmyge omgivelser tæt på Øresund er de samme. Og det er den kultur, som er blevet bygget op lige her, der gør, at Christian Lønstrup tror på, at en tilværelse som Superliga-hold kan være bæredygtig. Vi har en god egenskab, at når vi slår nallerne, så kommer vi op igen og lærer lidt af vores fejl. Men kan du ikke også være nervøs for, at det hele falder sammen, og det kommer til at gå rigtig, rigtig dårligt? Det tænkte jeg også, det var rykket i første division. For alle sagde til mig, at I har ikke noget at gøre deroppe. Den der frygt der, den har jeg ikke rigtigt. Men hvor får du den ro og tro fra i dig selv? Ja, hvor får jeg den fra? Jeg var meget rolig, dengang jeg spillede, og har været vant til at spille på højeste niveau. Dejlig indlæg der. Rigtig godt indlæg. Og 4-0 i hovedet for Christian Lønstrup. Hvis man står op hver morgen og er bange for det hele, så går det galt. Jeg har det lidt omvendt. Altså, hvis man gider at træne ordentligt, og man lytter til, hvad træneren siger bare en gang imellem, så får man, som man fortjener. Men hvis man ikke gør det, er der kontant afregning fra cheftræneren. Jeg har en fornemmelse af, at de respekterer min valg. Det skal de, for ellers spiller de ikke under mig. Og en, der måtte stå model til en del Lønstrup-lektioner, var sidste års Helsingør-profil Vito Mistrati. Vito, synes jeg jo, er en af de bedste midtbanespillere, der var i første division. Og Vito, når han havde lidt modgang, han havde det med at slå lidt op i banen. I Vito er italiener, og det hele skal nok komme, og man ser lidt godt ud og sådan nogle ting. Men hvis jeg bare har en, der spiller under niveau, så taber jeg fodboldkampe, og det kan jeg se. Han har det altid været. Og der har Vito fundet ud af her til sidste år, hvad der skulle til. Så det ikke bare kun handler om at få bolden og lave alt det lækre. Man skal også arbejde hårdt, man skal tage del i det forsvarsmæssige, man skal tage ansvar. For det forpligter at være et stort talent. Og det, hvis du spørger Vito i dag, så vil han kunne fortælle dig, at jeg har været tit efter ham. Og han viste til sidst, og derfor bruger at hente ham, hvor dygtig en spiller han er. Det er de små nuancer, der gør, om vi kan komme op i den her Superliga og gøre en forskel. Og jeg bliver ved med at være efter, til I forstår de der ting. Der er nogle gange, så får man lidt over nallerne, men det er også, så har man også den der respekt for ham. Så det, jeg synes, det er en god balance imellem, at man kan snakke med ham, men man ved også, det er ham, der er chefen. Den ligger hos fucking jer. Og det vil sige, når jeg kommenterer på Åkvist, måske virker lidt topsy, ser lidt træt ud, så skal han ikke tage det personligt. Jeg kan godt blive sur. Mine spillere, de ved godt, hvor de har mig. Men af natur er jeg sådan meget rolig, også ligesom da jeg spillede. Men jeg forlanger meget af mine spillere, og jeg går ikke på kompromis med mine idéer. Stadig? Ja, og også nogle gange lidt utålmodig. Så det kan godt være, at jeg er lidt stedig, men jeg tror så meget på det, vi laver. Så der skal meget til at få mig ud af kurs, også selvom vi har tabt nogle kampe. Så skal vores kanter også til at forstå, at de ikke kanter for at give bredde hele tiden, så man er mere bevægelig her. Fordi nogle gange, så står bare derude. Man kan tænke på mange ting derude. Svarer lidt til, når man sidder i skolen, du ved, helt nede bagved. Der foregår ikke så meget, lige pludselig så kommer bolden. Hvis jeg står og skal vælge mellem en rigtig dygtig spiller eller mindre god, og den rigtig dygtige ikke ved mig og klubben nok, så bruger jeg de stille og roligt ud. Og så bruger jeg den næstbedste og prøver at gøre ham bedre. Men der er også en blødere side af Lønstrup. Han er god til at tage temperaturen på holdet og på de enkelte spillere. Det er helt klart... En af hans rigtig store styrker. Man kan snakke mere om alting. Også hvis kæresten derhjemme er lidt umulig en gang imellem, eller et eller andet, så kan man lige komme ind og læse dag hos ham. Og han har også selv en kone, ikke? Så han kender godt til nogle af problemerne, man kan komme ud for. Jo, ikke? Vi er umulige at leve sammen med. Vi er hele tiden på arbejde, og vi kan ikke lægge det fra os. Det er meget sjældent, jeg ser en fodboldkamp, hvor jeg tænker, puha, nu kan jeg slappe af. Fordi ens mindset hele tiden er i gang og forbereder den nye kamp og evaluerer den tidligere og forbereder træning. Men jeg har været i det her system så mange år, så det ligger så dybt inde i mig. Og jeg elsker det her game. Jeg elsker det der pres og det der med, at man skal præstere.
Og faktisk er det mere stimulerende at vinde som træner, end at vinde som spiller, faktisk. Altså, du får 11 mand til at præstere, og du får din bænk til at præstere, og du er op imod dygtige spillere, og så det er meget stimulerende, men det er ikke helt normalt job, og jeg tror heller ikke, at vi lever til vi er langt over 100 med det pres, der er på os. I første omgang er delmålet dog også bare at overleve første sæson i Superligaen. Så vi må se, om vi kan tage røven på fodbold Danmark. Det har jeg sagt til dem i 2-3 år, og de bliver ved. Og tro mig, jeg tror, det kommer til at ske igen.